Hej, og velkommen til aller sidste del af den her schweiziske odyssé, hvor jeg har testet 7 nye schweiziske gin, for at se, eller ikke nye i Danmark, for at se, hvilke jeg har lyst til at importere. Og som rosinen i pølsen, så har vi Breil Pure Gin, en økologisk London Dry Gin fra Schweiz selvfølgelig, fra Graubünden, Grison, den retoromansk talende del af Schweiz. Og den er opkaldt efter den landsby Breil, hvor den kommer fra. Det er en ufiltreret, økologisk, håndlavet, small batch, det ene og det andet, unik luksusgen. Vi har her batch 81, flaske 143, og deres slogan er, nu må vi se om jeg kan udtale det, nogenlunde korrekt, A dat not meglier. Det lyder helt rigtigt. Det er retromansk og betyder, at der findes ikke noget bedre. Det er jo en rimelig stor ting at have stående på sin flaske, men lad os se om ikke den kan leve op til det. Den opskriften er, altså det er to schweizere, der står bag det, som gerne vil lave en lokal gin. De har så slået sig sammen med Dr. David Clotton, som vi kalder for ginpaven fra England. Han har hjulpet med at udvikle den her opskrift, som altså også er en, det skulle være en klassisk, relativt klassisk London Dry Gin. Alle ingredienserne, stort set ingredienserne, de er håndplukket i Graubünden, altså i Schweiz. Destilleriet nævner selv Alpe Enebær, Alpe Rose og chokolademynte. Det er sådan faktisk ret specielt chokolademynte. Det er sådan, synes jeg, ret schweizisk ingrediens, må jeg sige. Som det er sket så ofte, så er det endnu engang svært for mig at få hul på ginen. Det er også en måde at spare på sin gin. Hvis man synes, man drikker lidt meget, så kan man lade være med at åbne det. Sådan der. Men det her, det er virkelig, eller det håber jeg, det, altså prismæssigt, så er vi i hvert fald højt oppe. Og det flasken indeholder 0,7 liter økologisk gin på 45% alkohol. Det er en dejlig alkoholstyrke, umiddelbart. Ej, jeg kan allerede duften. Selve produktionen, den sker på Destilleria Candinas i Schweiz. Som er en mere end 200 år gammelt, familieejet, retoromansk destilleri. Ja, mild. Vi kan mærke en lille bøn for alkoholen. Enebær er fint til stede. Og så er der, ja, mynte. Og en let sødme. Ikke så udpræget frisk, men floral, fint taget for enebæren, relativt klassisk, ikke noget, der sådan står helt ud. Nej. Der er noget styrke i den, og noget smag, i hvert fald. Ja, jeg lærte efter chokolademynten. Jeg tænkte, det kunne være sjovt, hvis man ikke kunne smage den. Allerede på tungen, så er det ret gavmild enebær. Tør, relativt kraftig enebær. Nogle lette florale noter, men ikke udpræget sødmefuld, og der er heller ikke den helt store syre til stede. Det er en ret intens og fyldig, meget juniper forward eller enebær domineret. Så kommer der her, når den i midten af smagsoplevelsen, så får vi nogle lidt interessante strejf af florale noter. En lille smule sød, men lidt svært at sådan identificere dem, synes jeg.
Men der kommer virkelig nogle, og de ændrer sig lidt hver gang, synes jeg, så det er lidt svært at beskrive, men det er virkelig en intens og kompleks smagsoplevelse. Eftersmagen, så bliver den tør igen. Men også på sådan et eller andet dyb smag, som du har beskrevet. Ikke om det er chokolademynten, der kan give dig. Der har en snært af friskhed, noget dyb fylde, og så enebærens tørhed, og så en vis varme for alkoholen. En helt klart klassisk, men også ret lidt mere enebærdomineret, altså ikke så meget citrus, som man kunne vente, men utrolig spændende. Måske lige i kraft nok til at drikke ren, men så kan man helt sikkert lave nogle gode gin & tonics med den. Må jeg lige prøve at eksperimentere lidt med. Men en meget kompleks og interessant smagsoplevelse, som hele tiden byder på noget nyt. Sådan set. Så det var altså Breil Pur Gin, den sidste. Den her schweiziske rejse, og så må vi så se, må det ikke inden for en måneds tid, at de første flasker, jeg ved ikke om det bliver alle sammen, men i hvert fald jeg tænker, at nogle af dem skal vi da have hjem. Så det var ordene herfra. Tak fordi I har set med, og husk at dele og subscribe og det ene og det andet.